Ja, sådan der. Jeg skulle, altså min recording gik også lige sådan, fordi at, jeg skulle have musikken af. Okay, skal vi tage ham derinde? Okay. Jeg skulle da bange for ham. Jeg gav dig sgu da lige et crit der, mand. Tag ham. Dips. Ja, her. Kom og tag det. Det der, det herude. Og bundejyden. Og bundejyden. Jamen, jeg har... Ja, og så... Ja. Oj! X6 kryer PvP. Pas på, der er rigtig meget. Har du? Hold nu op, fedt. Hold nu op, fedt. Giv mig lige noget jernbukse. Jeg skal have en rod. Giv mig en rod. Jeg ved hvor man finder dem. Jeg kom lige til at tage F3A spam. Ups. Jeg har fundet ham. Han er min. Hvad med min? Jamen, den er også rigtig lille, fordi at nu er den snottet og sådan noget. Og så snakker du ikke lige det højeste. Så ja, dårligt. Hvad hader ham? Ja, sådan. Lone, vis mig dine... Jeg får 9... Jeg får 9 uger som... Hvad hedder det? Sommerferie. Ja, fordi at jeg skal tog på ferie før det. Og jeg er klar. Team take out. Au! Dårlig. Ham der, full iron. Oh my god. Tag en hjelm. Det var det forkert. Ja. Vi kan lave en egen sfære. Jeg er klar. Ui. Ja. Vi kniner op der. Nej, her er han. Ham der. Altså skal vi stå og sådan team med dem, og så bare bag. Nej. Nej. Han booster dig. Højre. Ja. Nå. Altså, har du FNS? Vi kunne prøve Gravel Trap. Han er alene, kom. Nej, vent. Han er død. Trædalt.
Ej, hvad hvis vi ikke har recordet min mic? Ja, hvor jeg bare, hvor du bare sidder og snakker alene. Er der det? Der er ikke engang det. Jeg havde ikke noget. Jeg havde ikke engang rødt. Jeg gad ikke engang komme ind og hjælpe dig. Jeg står og kigget. Ja, hvor jeg på recording, der står jeg og kigger på imens de to ener der. Nej, det er mig. Ja. Jeg kan næsten ramme dig. Fisk mit daddy. Jeg er dårlig kondi. Jeg har ham. Hvor venstre? Ja, den der. Nej, fuck, han er god. Jeg troede lige. Fuck, han er dårlig. Han er ikke engang god til Minecraft. Lad være. Der er en til højre. Jeg kunne lige snuppe mig rundt om hjørnet, fordi jeg var så tynd. Rolig. Altså, jeg er 8,5, tror jeg. Jeg kan ikke tælle det lige nu. Har du en diamant, så kan vi lave et diamantsværd til dig. Hvordan? Jeg kan komme på ham. Jeg kan ikke se ham. Nå, der. Oh! Rex! Ja. Har du et diamantsværd? Ja, okay, jeg kan heller ikke... Har du en diamond? Må jeg få den? Har du 2? Må jeg få den? Jo, så kan vi kræfte et diamantsværd til dig. Okay. Jeg skal lige brænde nogle ting. Nej! Jo. Der. Du kan godt YouTube. Han kan godt YouTube. Her på ham YouTube. Han vender sig om nu. Kræfter. 3, 2, 1. Han er kræftet. Jeg har kun 2 window distance. Altså, min recording gik en gang, men jeg håber, jeg ved, hvordan man klipper det sammen. Ja. Ryden. Ja. Hvad? Vi precapper. Og så red og diamant så. Okay, så slår man i. Sådan der. Ja. Ready? 3, 2, 1, go. Altså, jeg kan ikke ramme... jeg fandt en diamant. Ja. Tak fordi I så med. I dag der afslutter vi videoen, fordi jeg skal lige